efter et stykke tid. Er du langt længe tilbage på træningsbanen? Hvordan var det? Utrolig dejligt. Jeg føler mig som en lille dreng igen. Jeg har været skadet så længe, og det er ikke det sjoveste, jeg har oplevet i hvert fald. Så det er virkelig sjovt at være tilbage. Jeg mener selv, at jeg er meget delikeret. Jeg vil gerne gøre tingene 100%, gøre tingene ordentligt. Gerne bedrage lidt med at få folk til at blive glade. Min motivation er lidt, at jeg tror, folk kan lide det, som kigger på vores kampe. Og selvfølgelig spiller jeg fodbold for mig selv, men hvis jeg kan gøre fansene glade med at gøre tingene ordentligt, så gør jeg det gerne. Jeg fik faktisk sjældent lov til at sove længe, da jeg var yngre. Min far, han havde lidt svært ved at se mig sove længe og lave ingenting.